Hvad? Det er, bror, det er helt perfekt i firkant af. I skal prøve at få Sofie til det. Hun, jeg kan huske, hun, Sofie, hun bliver fucking bange. Mm, dejlig lyd. Den er rigtig betryggende. Du kan allerede høre det. Ja, det er skønt. Lige... Mm. Overlev. Er det meget højt? Er det rimelig højt? Jeg er bare en lille smule. Jeg er inviteret til LOL også og det hele. Jeg har haft det åben rigtig lang tid. Okay. Jeg ved ikke hvad der sker for mig. Okay, bare overlev. Du skal overleve. Okay. Der kan vi nemt holde øje med, hvor lang tid. Ja. Der burde være en portal oppe i luften et eller andet sted. Og det er den, jeg... Det er den, hvor alle sammen spawner fra. Alle sammen? At der, i første runde, der er der kun én. Runde? Ja, men det er sådan en runde. Okay. Ja, det er dejligt at høre fuglene kvidre klokken død om natten. Der er portalen. Prøv at kigge op af. Ah! Det burde være en dum idé at gå mod den. Altså, alle sammen spawner der. Svar nok. Svar nok! Åh, oh, nice. Det var det største chok, jeg tror. Det her, det er... Mere uhyggeligt. Og det har lige... Det er originalt, det der. Det har lige jumpscaresene der skal være. Bare man kunne se noget. Det er meningen. Jeg ved det godt. Jeg får skabt den der med, man ikke kan se og... Ja, altså... Når man får muligheden, så skal man prøve det. Det er altid sjovt med gyserspil. Det er jo det. Ja. Især nogen, man aldrig har hørt om før. Altså, det er jo endnu federe. Altså, de der, de er slet ikke på nettet. Nej, nemlig, altså... Jo, den anden var. Ja, ja. Det var også det, jeg har spillet det før, så det var ikke lige så uhyggeligt. Nej, det er ikke lige så det her, det er jo helt nyt. Jeg har aldrig... Nej, også det der jumpscare, jeg fik, altså... Det var sjovt. Jeg har ingen idé om, hvad der kommer, altså jeg sidder bare her og tænker, fuck... Du har da overlevet 3 minutter indtil videre. Ja, ja, ja... Det er en ny rekord. Ja, ja. Og næste rekord. Du er den eneste, det er sådan... Du er den eneste rekord. Yes. Det er altid noget, altså. En rekord er en rekord. En rekord er en rekord. Okay, bare væk fra den vej. Den vej kan vi ikke lige. Ja, vi har en forbi. Er det en dum idé at gå op til portalen, og så kommer den bare bum. Det er svar nok. Det er rimelig svar nok. Flot måne. Betryggende. Og portal. Det skal du sige til mig, det er ikke mig, der har lavet. Jeg hjælper bare med udgivet. Ah. En melding fra kiosken igen. Der mangler stadig at blive afhængt en pizza. Det er en pepperoni pizza. Ja, det er vores. Ja, det er det nu. Ja. Ja, klap af det. Klap af det, mangler pizza. Pizza! Det mangler pizza. Høj, jeg synes, vi klapper hver gang, der har tid eller andet. Hvad der er? Hvorfor skulle de stoppe nu? Ja, ikke? Altså. Er der også player models på monstrene, eller? Du kan se dem. Okay. Det er lidt mærkeligt, at du ikke har set dem egentlig, men... Jeg sidder lige og tisser i bukserne, ikke? Der er et eller andet lige om lidt. Nå, den der lyd, det er vel efter waveskift, eller hvad? Ja. Ah, okay. Så ved jeg ikke, hvilken wave jeg er nået til. Lad os prøve. Vi lever livet farligt. Vi går tættere på portalen. Du burde også kunne høre en lyd, når de kommer tæt på dig. Okay. Jeg holder ører og øjne åbne. Det er måske en lyd. Nej, nu kigger vi. Vi kigger. Vi havde det sjovt sidste gang. Ja, jamen, altså, der er rigtig hyggeligt at være deroppe, altså. Det var sjovt sidste gang. Det var det da i hvert fald. Ja. Vi har så bare den der ting, nu skal jeg modsat vej. Jeg vil bare ikke over igen, hva? Ej, det... Åh, oh, der er noget okay. Der. Også kigge opad. Det er sådan... Jeg vil ikke lige gå der, faktisk. Den vej! Den vej! Den vej, vi skal måde på dalen. Ja, der er også sådan jagtmusik. Den er det første PC, men jeg har taget i morgen. Prøv. Ja, det er den der. Det er Mac'en altså. Mac'en den er... Det er Mac'en, der er værd som en PC. Altså hele verden. Oh shit! What the? Hvad siger du også en der? Fuck the way! Jeg kan se, hvad du har været væk fra. Jeg vil gerne væk fra det igen! Okay! Nej, vent, han er der stadig. Han er der stadig. Op, den er vej. Jukes for days. Det er en underlig firkant der. Skal jeg stadig løbe i firkant der? Jeg vil ikke
Kvadrat er cirka eller firkanter. Jeg kan altså. Geometri det. Og portalen, vi skal mod portalen. Det var målet. Det er en pæn portal. Det er under portalen. Ja, hej. Kom. 4, 3. Løb. Again. 10 minutter. Daniel, han skal så meget spille det her. Han kommer til at skide bukserne. Det her, på grund af, der, han har også spillet SCP, så... Wow, shit. Han har nemlig også spillet SCP, så giv ham det her i stedet for. Så giver vi ham det der. Nope, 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 nope. Ja, men altså, han vil bare have en lille kysser, men det er ikke så meget til. Der er et eller andet... Nope, han var der. Nope. Firkanter! Det er firkanter. Det er kvadratiske firkanter, vi laver her. Se ham, så gør du det forkert. Hvad? Det er, bror jeg, det er helt perfekt i firkanter. Det er sgu. Det er jeg. Wow! Bare løb. Firkanter, OP! Skal videre! Jeg har ikke tid til det her. Trekanter. Rundring, alt. Sådan! Bare løb i cirkler. Jeg kan se mine hænder. Er det månen eller det portalen? Hvad var det? Hvad var det? Jeg tror, det er til venstre. Det der er nok portalen. Det er portalen, så løb mod den. Ja, hvorfor ikke? Du havde det sjovt sidst. Ja. 12 minutter. Det er en ny rekord. Det er den eneste rekord. Oh. Der er du.